Jeg vil vise, at vinkel OBC, som vi har valgt at kalde x1, placeret her, er det samme som vinkel x hernede. Og det vil jeg gøre for vores viden om, at når vi har en ret linje, som bliver skrevet en anden ret linje, så er de to modstående vinkler her og her ens, og de to modstående vinkler her og her vil være ens. Videre, hvis vi har endnu en ret linje, som er parallel med den her, her, så vil de parallelforskydende vinkler være ens, det vil sige, at den her vil være lige med den her er lige med her, og på samme måde her. Når vi så gør det her over vores trekant, så har vi her en parallel linje her og her, som der skal over af denne rette linje. Og det vil altså sige, at x1 er lige med x, og x og x er lige med hinanden. Opgaven her den går ud på at vise, at v er lige med x plus over 2. Og for at gøre det, starter vi med at opstille udtryk for den trekant, jeg har her, kaldet OAB. Og vi ved, at vinkel som en trekant den er lige med 180 grader, også kaldet pi. Og vi kan dermed opstille udtryk, der hedder pi lige med vinkel h plus u plus v plus w plus x. Denne trekant her, OAB, er ligebenet. Det vil sige, at siden her er lige lange, og dermed er vinklerne her også lige store, altså u plus v er lige med x plus w, som vi har skrevet her. Det udtryk her, det slår vi sammen til en samlet, som hedder pi lige med h plus 2w plus 2x. Det vil sige, at vi fjerner u plus v. Ja. Og herefter vil vi opstille udtryk for w, hvor vi kigger på trekant ABC. Og i trekant ABC, der har man også en vinkel på 180 grader, og ude har du en vinkel, som er ret her, det vil sige en halv pi. Så du kan altså finde ud af, hvad v er, ved at sige pi, når du kun ved w er, med at sige pi, som er den samme vinkel som minus en halv pi, som er den på 90 grader, minus v. Og det vil sige lige med en halv pi minus v. Og det er det eneste, du i vores udtryk for w. Så du får pi lige med h plus 2 gange parentes pi halve minus v, og det er slut, plus 2x. Og når du ganger denne parentes ud, så får du, som bliver skrevet her, h plus pi minus 2v plus 2x. Så går pi ud med hinanden, og du isolerer derefter v, så du får 2v lige med 2x plus h. Og så deler du det hele med 2, så du får v lige med x plus h over 2. Og det er hermed bevist. Jeg har vist, at cosinus til vinklen v er det samme som sinus til h plus x minus sinus til x over lignestykket AB. Til at bevise det, bruger jeg formen cosinus til v er det samme som den husliggende over hypotenusen. Hvis vi ser på tegningen herover ved hypotenusen er trekanten ABC her ved linjestykket AB. Ser vi på punktet A heroppe ved den her sinusværdien, som vi har markeret her, sinus h plus x. Kigger vi på punktet B, som tager udgangspunkt i vinklen x, vil den være sinus til x, men vi vil have punktet herude C, men hvis vi trækker en linje herfra, ud på sinus-aksen her, vil vi se, at den ikke ændrer sig. Derfor vil den stadig være sinus plus x. Den husliggende vil så være de to sinusværdier trukket fra hinanden, så vi får den her. Kigger vi igen over på vores linje her, vil vi derved få den husliggende over hypotenusen. Omskrive til, eller at vi så forlænger den her brøk med h, så skriver vi så sinus til h plus x minus sinus til x over h, det vi forlænger med h, og så ganger vi det med h over linjestykket AB. Derved har jeg bevist, at cosinus til v er det samme som sinus til h plus x minus sinus til x over linjestykket AB, som kan omskrives til det her. Ja, jeg vil nu beregne differentialkvotienten for sinus, og det gøres ved brug af udtryk, vi har kommet frem til i tidligere opgave, hvor vi ved, at cosinus af v, vinkel v, er lige sinus af x plus h minus sinus af x, divideret med h gange brøken h over linjestykke AB.
Og vi har tidligere fundet frem til, at vinkel V er lige x plus h halve. Så det indsættes i vores udtryk. Så cosinus af x plus h halve gange med den omvendte brøk fra tidligere. Linjestykke AB over h er lige med sinus af x plus h minus sinus af x over h. Og nu lader vi så h gå mod 0, og det vides, at grænseværdien for linjestykke AB over h for h går mod 0 giver 1. Derfor kan vi indsætte 1 på det her sted, og når h går imod 0, så går den her brøk imod 0. Og når vi lader h gå imod 0, så finder vi frem til differential. Det svarer til differentialprocent af sinus af x. Så derfor så kan vi så omskrive udtrykket til cosinus af x er lige sinusmærke af x. Og derfor må differentialprocenten for sinus så være cosinus af x. Jeg vil så bevise med to sætninger, at cosinus af x er lige sinus af pi halve minus x, og at sinus af x er lige cosinus af pi halve minus x. Og det vil jeg gøre ud fra enhedscirklen, hvor jeg har indtegnet vinkel x og vinkel pi halve minus x, i og med at hele kvadranten har radiantal pi halve, så må den resterende vinkel så være forskel mellem pi halve minus x. Jeg aflæser cosinusværdien her til cosinus af x, og hvis jeg så roterer hele kvadranten 90 grader, så vil jeg så se, så vil jeg så kunne se ud fra vinkelen pi halve minus x, vil jeg så kunne aflæse sinusværdien sinus af pi halve minus x. Og da de her to trekanter, x og x, er kongruente, der må det betyde, at deres sider er lige store, og deres vinkler er lige store, så derfor så må linjestykket her være lige så stort som linjestykket her. Det var første sætning, der hermed er bevist. Anden sætning, der har vi her en ny enhedscirkel, hvor at vi har vinklen pi halve minus x og vinklen x, og som sagt før, så er vinkelsummen i kvadranten pi, så derfor så må pi halve, så derfor så må det jo så være det resterende minus x. Jeg aflæser så cosinusværdien cosinus af pi halve minus x, og roterer så derefter kvadranten igen 90 grader, hvor jeg så kan se, at hvor så kan aflæse ud fra vinklen x her, at aflæse sinusværdien sinus af x. Og ligesom før, at de her to trekanter er kongruente, derfor så må deres sider være lige store, og deres vinkler være lige store. Derfor så må det her linjestykke være lige stort som det her linjestykke. Og dermed må sinus af x være lige med cosinus af pi halve minus x. Jeg vil nu bestemme differentialkvotient for cosinusfunktionen. Og det vil jeg gøre ud fra den tidligere viden, vi har haft, at cosinus af x er lige sinus af pi halve minus x. For at differentiere cosinus af x, så skal jeg også differentiere det på højre side af lighedstegnet. Det vil sige, der er to funktioner her. Der er en ydre funktion sinus af x, og en indre funktion pi halve minus x. Så jeg vil differentiere den ved brug af kædereglen, som gælder, at f bold g mærke af x er lige f mærke af g af x gange g mærke af x. Og herover kan vi så se, at cosinus mærke af x er lige sinus mærke af pi halve minus x gange g mærke af x. Cosinus mærke af x kan så derefter beregnes ved, at vi ved, at differentialkvotient for sinus er cosinus af x, så derfor så må sinus mærke af pi halve minus x være lige cosinus af pi halve minus x. Og det er konstant, og da g af x indeholder konstantledet pi halve, udgår det, og vi differentierer derfor x, som så minus x giver så minus 1. Det vil sige, at cosinus af pi halve minus x gange minus 1 er lige cosinus mærke af x. Vi har så lært tidligere, at cosinus af pi halve minus x er lige sinus af x. Så det indsætter jeg så i formlen, eller i udtrykket, og får så et cosinus mærke af x er lige minus 1 gange sinus af x, eller minus sinus af x.